jetzt hin? Det skal vi have dokumenteret. Øj, den er fin! Den er godt grov. Den der. Jeg kommer lidt tættere på. Ser den ikke godt nok? Det gør måske ikke engang. Nej. Sådan der. Fedt, mand. Hov, prøv lige vente. Prøv lige vente. Nå, du har slukket. Sådan der! Fedt! Øj, den er stor, Steven. Den er stor, Steven. Ja. Den er kraftigt stor. Det kan godt være, at vi skal have nettet. Oh. Ej. Den er måske ikke så galt igen. Den vil lede med at have den. Den vil lede med at have den. Den er satme stor. Wow, den er satme stor. Skal vi lige have det net der? Du bare gå igennem der. Ah, den er ikke så stor igen. Fuck, jeg har ingen vægt med. Jeg har ingen vægt med. Den er pænt stor. Hvad? Fuck, den er faktisk pænt stor. Jeg troede ikke, den var så stor. Hold nu kæft, mand. Har du en? Øj, nogle bisser. Dem skulle du ikke have fingrene i. Den holder du lige. Vi skal have taget nogle billeder. Jeg har ikke min vægt med. Fuck. Et monster. Det er en 8 kilo, ja. Du har ingen vægt med? Nej. Ja, den hedder med min pæn. Jeg håber, du filmer. Ja, det gør jeg. Bare rolig. Fuck, mand. Ej.
Har jeg fisket? Ja. Det gør jeg ikke. Jeg skal lige være klar. Det er kraft, det med den æder med stor. Ja. Vi skal... 7-8 kilo. Ja, vi skal lige have længden på den også. Skal vi lige gå over til syvende, så kan vi lige smide det nettet ind i syvende, mens jeg har været den. Fuck, den er større end jeg lige regnede med. Nu vil jeg gerne have den side der. Ja. Den er fandme lang. Jeg er sæben spændt på sig. Så er du. Jeg synes, du vinder buen lige her. Fuck, hvor er den rolig, hva'? Ja. Den kom i nettet, det var den sur, da. Den så ikke så stor ud lige inden, nej, jeg satte den i nettet. Men jeg kan godt fornemme på dig, det der, den er stor. Den var fandme tung. Jeg har bare ladet den ligge. Den er tyk. Fuck, den er tyk, det er den stigen. Eddermame er tyk. Den er faktisk kun en meter. Den er en meter. Lige tage et billede med. Kan du ikke? Kan vi lige se om vi kan tage den på den gode, den gode måde. Ja. Skal hun lige komme til sig selv? Det gjorde hun der. Prøv at se, hvordan den skal i af.